Undskyld, herr Olsen. Jens Rein, kom her op til tavlen. Det skal nok gå, Barbie. Tak. Larsen, regne op til tavlen! Og hvad giver det her regnestykke så? 30. Regner, hvad giver det så? 24. Nå, Inge, så må du jo bare tage den igen, din dejlige unge. Det giver 25. Det er fuldstændig korrekt. Nå, men I skal altså vide, at dårlige unger som jer, de bliver indkaldt til forældremøde. Det bliver jer og jeres forældre. Nå, men Jens er altså kommet for sent to gange i denne uge. Ja, det må lige simpelthen tage at gøre noget med. Jens, det er simpelthen ikke i orden. Du bringer skam over familien. Ja, Jens, det er simpelthen ikke godt nok. Nå, men vi må gå nu. Og tak for jeres dyrebare tid. Tak for samtalen. Ja. Hvad har Lars nu gjort? Han har gået rundt og opmuntret den bølle, der konstant kommer for sent til skolen. Ej, Lars, det er simpelthen for uacceptabelt. Du kan ikke bare rende rundt og hjælpe dine møgbøller.